Det er svært at gå igennem livet uden at få nogle ar på sjælen. Uden til tider at opleve et indre mørke, som man ofte må søge hjælp til for at komme til livs. Det er ofte med, at man tager til en eller anden form for terapeut. Om det så er for at se de helt dybe barndomstraumer i øjnene, eller bare fordi man har en følelse af, at man kan leve et rigere og mere kærlighedsfuldt liv. Og terapien kan tage mange former. Man kan komme forbi en universitetsuddannet psykolog, en coach, en jungiansk terapeut, en healer eller måske noget kinesisk akupunktur. Når vi snakker om de lidt mere spirituelt klingende behandlingsformer, kan nogen måske blive lidt nervøse. For mange mennesker er det måske svært at relatere til. Bliver det hele ikke en smule for flyvsk? Jeg tror, at de levende billeder, vi skal møde i dag, kan give dig et andet indblik. For man skal faktisk lede længe efter så jordbundne mennesker, som Pia Sofia og Ole, også kendt som Jivananda. De bor her på Svalgården, en gård lige uden for Sjøring i Thy, hvor de arbejder med mange forskellige former for terapi og healing. Og på trods af, at de bruger nogle andre redskaber, begreber og tanker, end dem, man måske normalt forholder sig til, så er de enormt pragmatiske. Virker deres værktøj ikke for de klienter, der opsøger dem, jamen så er det ikke noget værd. Heller ikke for dem. Det bliver en snak om at leve et liv i tråd med ens hjerte. Et liv i kærlighed. Hvad betyder det, og hvordan kan man komme derhen? Det her er andet afsnit, og du behøver ikke se det første for at kunne følge med, men kan snart finde det på vores YouTube-kanal. I første afsnit, der kommer vi blandt andet ind på, hvordan Pia Sofias spirituelle rejse startede, og der runder vi Oles rejse. Vi starter ud med kærligheden, som selvfølgelig er det vigtigste, og kommer også ind på mange andre ting omkring deres praksis. Så rigtig god fornøjelse. Og så har jeg altid været vild med kærlighed. Altså, jeg har jo læst romaner, altså det kunne jo være romantisk, men det har altid optaget mig, det gør det stadigvæk. Det er meget vigtigt for mig, at filmen ender godt og sådan noget. Bare håb, ikke? Altså håb på en, ikke? Det behøver ikke være sådan en overrislende, smiley måde. Men der skal være noget, hvor folk ikke giver op. Og det er jo, hvis du finder den, hvis du oplever den gnist, der er i os alle sammen, det er mit store mission, den kan få mig sammen. Ja. Jamen, please, vil jeg få det, det på bordet. Altså, det var særligt i forhold til at være i Indien også, men hvor jeg fik en oplevelse af, også dengang jeg var sammen med en peruansk shaman, og jeg oplevede mit undfangelsesøjeblik. Der oplevede jeg simpelthen en atomkraft af kærlighed, altså stærkere end en atombombe. Og det har ikke noget med mig at gøre. Det var sådan bare ved alle undfangelser. Og vi blev holdt, min far, mor og mig, i en kæmpe buddhisk hånd af spirituel kraft, som var, og den gnist, vi kom med, havde vi med os. Og den kan ikke gå i stykker. Og da jeg siger det til ham, så sagde han, sådan er det for alle undfangelser. Alle undfangelser, du skal ind i den fysiske verden. Så kan der ikke laves et nyt væsen, uden den gnist er til stede. Og den gnist kan ikke gå i stykker. Du har den med dig, når du dør, og du er med dig, når du dør. Og tænk, hvis vi, det er så min mission med nogle mennesker, og den er ubetændt kærlig. Og kunne måske kaldes lidt Harry Dyer-agtigt. Men hvis folk får en kontakt med den, for først og fremmest ved, den er der, så er vi ikke så afhængige af den yderverden, det, hvor folk søger lykken. Men ved, den er derinde, og den kan ikke gå i stykker. Ligegyldigt hvor skørt livet er, ligegyldigt hvor fatalt og hvor meget kærlighedsulykker der er, eller du bliver gennembanket, så kan den ikke gå i stykker. Og det synes jeg er så væsentligt. Jeg fortæller børn det, og de ved det. Så kommer der sådan noget lærdom, der desværre ikke fortæller om dem, men laver slør. Men jeg tror virkelig, det vil være vigtigt, at folk ved, at der er et sted i dem. Og hvis de får kontakt med det, levende kontakt, og det er hver vores måde, så står du ret godt. Ligegyldigt krig, ligegyldigt alt. Du bliver ikke ligegyldig, men du bliver, altså du kommer til at elske dig selv, ikke også, gennem livet. Og det er nok det, jeg synes, der er noget af det vigtigste. Ja. Og det der kærlighed har altid været, hvad det er for en størrelse, hvad er det for noget. Det har altid været skidespændende for mig, både som teenager og gennem min parforhold og gennem mit undervisning. Så jeg synes, det er enormt vigtigt, at folk får oplevelser af, hvad kærlighed er. Men de bliver bare nødt til at opleve det. Du kan ikke læse dig til det. Du kan ikke læse dig til sandheden. Nej. Du bliver nødt til at opleve det. Det kan man ikke. Så jeg går meget ind for livet selv via oplevelser. Ja. Og at folk bliver ansporet til at finde det sted. Altså åbne hjertet. Det er ens for os alle sammen. Også selvom du er en dum skid ja. I den yderverden.
Og så, så kan vi måske opgive lidt det der, at vi tror, det hele skal komme udefra. Det kan ikke lade sig gøre. Du kan ikke købe dig til kærlighed. Nej. Du kan prøve. Men de rige har lige så mange sorger, så... Ja. Altså... Du er nødt til at et eller andet sted at åbne dig op selv for det. Mm. Altså... Det, jeg synes ikke, der er andre løsninger. Nej. Jeg ved, der er ikke andre. Det er en viden. Ja. Altså, jeg ved, kærligheden eksisterer. Mm. Og vi skal have... Du sagde også, da du ringede, ja, at dit ønske var at få en kærligere jord. Mm. Og det lød ikke som en kliché, synes jeg. Det var ikke sådan noget... Mm. Det synes jeg, der er godt. Mm. Det er det, vi skal gøre. Mm. Og det er derfor, jeg synes også, at det var vigtigt, at du kom. Mm. Fordi jeg synes, det er svært at få budskabet ordentligt ud, fordi der er en masse uvidende, og du skal høre det, ubevidste mennesker, der snakker, og det er ikke noget med intelligens. Mm. Vi siger ikke så meget også, fordi hvem hører os? Mm. Fordi hvis du snakker med mig, så skal du tage din egen skyggeside. Mm. Alt det smerte, der er i dig, det er dit. Det er ikke nogen andres skyld. Det er meget ansvar at tage. For ens eget væsen, det der bliver nødt til det, men vi skal have en hånd, ikke også? Men selv den værste smerte, og det kan være noget modbydeligt, der er sket i ungdom og bare for tidligere liv og alt muligt, men det er stadigvæk min. Mm. Og så skal jeg have hjælp til at tage den, men jeg bliver nødt til selv at tage den, også når jeg ikke kan finde ud af det, så må jeg også tage ansvar for det. Mm. Men ikke ansvar sådan, så jeg kan det, men stå ved det. Mm. Det er kæmpe befrielse at gøre det. Altså, ja. Og det er måske det, der er meget op i øjeblikket, ikke uden at vi skal tage ind i alt det, mm, fordi der er så meget krig halløje, mm, hvor modsætninger er så store, ja, men stadigvæk. Mm. Den indre krig arbejder jeg meget med i øjeblikket, ja, hos min kursister. Ja. Så det er mit. Det er der, jeg er ansporet. Kærligheden skal igennem. Ja, der er en retning. Vi bliver nødt til det. Ja. Lær at elske os selv. Ja. Lær at leve i kærlighed. Ja. Altså, som jo også er... Altså kærlighed, det er jo så dejligt på dansk, fordi ordene består af kær og lighed. Og det vi altid kan elske, også hos hinanden, det er hinandens ligheder. Og i sidste ende er det den spirituelle lighed eller enhed, vi har med alle. Fordi det sted, der ikke bevæger sig, som Pia Sofia beskriver her, som den der kilde, den kerne, der ikke kan gå i stykker. Det er jo et, nu nævnte vi før, det der hellige bjerg, der ligger i Indien, der hvor vi tager ned, der hedder Arunachala. Det betyder det, der ikke bevæger sig. Så der er en tilstand i os, som vi har medfødt. Vi skal ikke udvikle os hen imod den, vi skal ikke gøre os fortjent til den. Den er der bare, men den kan være dækket over af forskellige andre tilstande, som man så bliver nødt til at gå igennem for at komme ind i den. Og som Pia også siger, det er betryggende at vide, at der er et sted, hvor vi ikke kan gå i stykker, fordi den her tilstand er betingende for livet, derfor rækker den også ud over livet. Så det er noget af det, vi fører med os selv efter døden, ind i den enhed, der så er. Og det er så der, altså kærligheden, den bliver så speciel i det, fordi det er derfor, den er så vigtig. Du oplevede det, den engeldrøm. Ja, men det er så, hvis vi skal spole helt tilbage til, hvordan jeg begyndte. Ja, det synes jeg er spændende. Som jo var en men jeg startede med at flytte til Aarhus. Det var der, hvor vi mødte hinanden, men et stykke tid inden for at læse psykologi. Og det gjorde jeg så. Men jeg fandt lidt, altså jeg fandt hurtigt ud af det igen, at det var ikke lige min forståelse af, hvad det ville sige at skulle hjælpe andre mennesker at læse psykologi på den måde. Fordi det var i slut 70'erne, begyndelsen af 80'erne. Og der læste man meget politisk økonomi, sådan nogle steder der, og så det var mest Freud og Marx. Så Freud var jo godt nok inden for med psykoanalysen der, ikke? Men jeg kunne ikke se, hvordan jeg kunne relatere det til det at skulle hjælpe almindelige mennesker med smertefulde oplevelser. Så jeg blev lidt disillusioneret og stoppede med det, og så koncentrerede jeg mig så om musikken, som jeg altid har haft med mig. Og vi møder så hinanden, og Pia Sofia, vi mødtes i 83 eller 82, ja. Og der spiller jeg så, og begynder så på et tidspunkt at gå i terapi ved en af vores fælles bekendte, Jørgen Høger Ovesen, som var nede ved noget, der hed Munak Centeret på daværende tidspunkt. Og jeg begynder at gå i terapi af nød. Jeg har for meget angst, jeg har for meget vrede, altså sådan, at det begynder at være generende.
Og så viser det sig så, at jeg får at vide, at jeg har et talent for at meditere. Så det gjorde jeg rigtig meget, og var så rigtig glad for det. Og jeg har været meget heldig sådan i min måde at udvikle for det, fordi jeg læser ikke om spiritualitet. Jeg oplever kun, kan man sige. Ikke? Så det har været vigtigt for mig at have den meditation. Og jeg har også været heldig, at jeg havde to lærere, som jeg havde ubetinget tillid til. Jeg gjorde simpelthen, hvad de sagde. Så hvis Jørgen sagde, meditere 2 timer om dagen på det og det, så gjorde jeg det. Og så rykker det jo noget. Ikke? Så jeg var på et tidspunkt, der hvor jeg blev optaget i Dansk Musikerforbund. Jeg spillede lut på det tidspunkt, der var renaissance, altså klassisk musik. Og så var jeg så på papiret professionel musiker. Og det var altså noget, jeg gerne ville være hele tiden. Så jeg tænkte jo, at det her med selvudvikling, det bruger du på dig selv, og så tager du ud og spiller. Ikke? Og så var det så, vi flyttede til Løgstør der, hvor jeg på daværende tidspunkt også altså havde mit eget firma, og det firma, det indeholdt som musik. Og så fik jeg en drøm, hvor at en engel viser sig for mig, og den siger så, du er blevet udvalgt, din opgave er at hjælpe andre mennesker at tænde lys i deres hjerter. Og så er det så nu, når man har haft sådan en drøm, så har man nogle spørgsmål bagefter, men de forsvinder jo, de der engle, ikke? Altså, man går, kan jeg lige høre om, hvordan overenskomstforholdene på det område, og så videre, og så videre, ikke? Men der var det så væk. Så jeg besluttede mig bare for at overhøre det, jeg fortalte det, ikke? Men så begyndte folk så at spørge ind til, om ikke jeg hjalp folk. Og jeg begyndte at få kraftige meditative oplevelser, også af sansninger af energi omkring folk, og ligesom arbejdede ud, eller oplevede, at jeg kunne arbejde ud fra at sanse ind i folks energisystem, og så ligesom fortælle dem noget derfra. Så man skulle efterhånden være mere end almindelig dum, for ikke at se, at der også var noget i det. Så det første stykke tid, der jeg tror, jeg havde rigtig mange klienter, det første år, og så efter ganske kort tid, så opgav jeg at spille, fordi jeg kunne ikke holde mig i den træning, der egentlig skulle have. Jeg øvede 4 timer om dagen for ligesom at være på et niveau, som jeg synes var præsentabelt. Men det havde jeg så ikke tid til, fordi jeg fik lavet så meget. Og så i stedet for, du ved, bare sådan at se det gå langsomt ned ad bakke, så lagde jeg det helt på hylden, og så koncentrerede jeg mig kun om selvudvikling der. Og så arbejdede med folk på den måde. Og det var så der, hvor vi også begyndte at arbejde sammen, ikke? Også, hvor jeg så underviste meditation der. Så jeg er sådan ligesom kommet ind i det sådan igennem piger til undervisning, men jeg er sådan også ligesom blevet slæbt lidt ind i det, fordi jeg havde aldrig rigtig regnet med, at jeg skulle bruge mit spirituelle eller mit psykologiske arbejde at tage på andre end mig selv. Så jeg blev sådan ligesom forført ind i det af bagveje der, ikke? Så det har sådan taget fat nu. Du har arbejdet i mere end 30 år professionelt, og jeg har arbejdet snart 30 år professionelt med det her. Så det var så den tid, kan man sige. Det var det, der indslussede. Man kan også sige, dengang jeg startede, der var det ualmindeligt, ikke? Mm. Altså, folk blev ved at sige... Jeg sagde, hvad drømmen tød, hvad skulle jeg gøre? Altså, jeg fandt endelig en titel, jeg kunne sætte, kan man leve af det? Det siger man jo, det siger man forhåbentlig stadigvæk ikke til de unge mennesker. Ja. Altid siger din far, kan du leve af det? Ja, det siger verden i hvert fald på en eller anden måde. Og til sidst tænkte jeg, hvad fanden skal du svare på det der? Ja. Fordi jeg var ikke i tvivl om, at det blev nødt til. Så til sidst fandt jeg ud af, jeg kan ikke leve uden. Ja. Så holdt de op. Men tolvvæsenet havde problemer med at finde ud af, om der var moms på drømmetydning. Ja, drømme. Man skal lige klassificere det her. Ja, jeg tog der op, og så fik jeg en mand, som hed noget polsk, kan jeg huske. Men jeg glemte bare at få hans underskrift, fordi sagde han, der er ikke 12 på drømmen. Men så fik jeg et uventet besøg et år efter, op i vores bolig i Aarhus, af en, der kom ikke sådan for at tjekke, men han skulle simpelthen, så sagde han, det er fuldstændig som psykologi, det er en service. Det er en terapi. Ja. Så han sagde fra nu af, du skal ikke betale bagud, for han troede på min historie. Ikke? Så det blev lavet om. Drømmetydning var også moms. Okay. Han sagde, det er en serviceydelse. Yeah. Det, vi har mange oplevelser af, hvordan den spirituelle verden skal møde den fysiske.
Jeg kan huske hende, den samme klaverjant, der sagde, at vi fik et sted her. Ikke Thy, men hun sagde et sted, vi ikke har været før. Hun sagde til mig, at du er en af dem, der skal være med til at få de spirituelle love implementeret i den fysiske verden. Fordi i starten er man ulovlig. Mm. Fordi det er ikke sket før, og det kan man ikke, og alt muligt. Men for eksempel er der nogle ting, jeg har fundet ud af inden, at jeg blev nødt til at gøre, selvom det ikke, man ikke måtte. Mm. Jeg ved ikke, om det var direkte kriminelt, men det var ikke noget, man gjorde. Og nu er det så almindeligt. Og i dag er det jo ikke så ualmindeligt, det vi laver. Altså, ja, jeg tror, den indre verdens, altså det er mere og mere folk er begyndt at arbejde med bevidsthed. Ja, klart. Det synes jeg. Jamen i den grad, ja. Så kan du også bare se på Aarhus Universitet, hvor de også undersøger mindfulness på den ene ja, med mindfulness, det kommer ind steder, hvor der ikke har været ja. Sådan noget før, kan man sige. Mm. Altså på mange måder. Men også bare, for eksempel astrologi, den er jo... Det boomer. Det er boomer i den grad. Ja. Altså folk er virkelig... folk er søgende. Altså det er i hvert fald min fornemmelse, at folk de søgende efter noget mere, end hvad den materielle verden ligesom kan, ja. Kan forklare, eller hvad videnskaben kan forklare med dens meget stringente idé omkring, at vi kan skære ting ned og, ja. Og pille det fra hinanden, og sidst så kan man spørge sig, hvor er der plads til menneske, eller hvor er der plads til væsen henne, og det, jeg tror, at det er et spørgsmål, mange måske sidder med på en eller anden måde. Og også den der vækst, de altid snakkede om politisk, den der det var økonomisk vækst, jamen at de er ved at holde, de holder op med ordet. Nu siger de bare vækst, og ikke økonomi, fordi vi har nok. Ja. Altså der er ingen, der bliver gladere af noget større og mere. Og så nu skal vi til at gå den anden vej, så de måske en dag siger de også politisk indre vækst. Jeg ved det ikke, men så er det nok ikke politik mere. Men altså, det ville være fantastisk, hvis, fordi så mange har det af helvede til for at sige det almindeligt i det her meget mentalt styret samfund, ikke? Mm. Og maskulin styret. Ja. Så... Vi er ikke mystiske mere. Nej. Men det er også der i begyndelsen, da vi var her, hvor det ligesom det spirituelle rendte ind i det materielle. Det var jo også, fordi vi besluttede os for, at vi skulle køre det her professionelt. Og det vil sige, at der skulle jo selvfølgelig indberette i selvangivelser og alt muligt. Ikke også, ikke? Og det var jo et nyt område for skattevæsenet i Thisted. Ikke? Altså de skulle ligesom til at finde ud af, hvordan de forholder sig til de ting, vi laver. Ikke? Så der var mange spørgsmål om, hvad vi lavede, og hvordan det nu hang sammen. Der var mange besøg, og så videre, og så videre. Ikke? Også ikke, hvor de var herude for at kigge efter. Og jeg tror, at nogle af de ting, de kom frem til, så ligesom blev lidt mere gældende for landet. Fordi altså, på det tidspunkt, hvor vi begyndte, der var der ikke så mange, der simpelthen meldte ud, at det er det her, vi laver. Ikke? Også, ikke? Altså, det må I så få finde ud af. Er der moms på healing? Er der, ja, hvad er healing? Og, ja, altså, som vi jo skrev, vi lavede. Og terapi. Så måtte de jo spørge, prøve det. Det er sådan en ny front, der lige skulle udforske. Sådan den der gråzone, som Bob Moore, vores gode, gamle, danske, engelske guru, meget praktisk, han sagde, I bliver nødt til at manifestere, hvad I vil med den gråzone, altså definerer de, at alt det, der er moms på deres måde, det skal bare blive ved. Mm. Så vi var med til at skabe en ny regel, hvor man bare skulle vise, at det kunne bruges i den, vi fik jo ikke tilskud på uddannelserne her, det var ikke SU-mindet, og det er jo der, hvor så moms, undervisning momsfri, men så skulle vi bare bevise, at et eller andet procentdel af de grupper, der var her, brugte det dagligt, og det svarede folk jo. Og så de var sygeplejersker, så fik de jo masser ud af mindfulness og kræftpatienter, de havde med at gøre. De blev helt anderledes til at rumme dem og bla bla. Så, og nogen lavede klinikker. Mm. Så selvom de forblev i bankerne, så skrev de jo, at de fik meget ud af, de lavede deres liv om med det. Mm. Og blev et bedre menneske, hvis vi sådan skal sige. Kærligere menneske. Så det blev så normen, at vi ikke skulle betale moms. Mm. Heller ikke på vores rejser. Mm. Så det var så fedt. Ja, ja, ja. Endelig. Er det lidt rum til andre ting? Ja. Men det var mere det, at også for os at stå 100% ved, hvad vi laver. Ja, ja. Ikke også, ikke? Altså, det har altid været vigtigt. Og det er så også noget af det, der nok har været med til at gøre, at vi har haft en søgning igen med alle de år, vi har været her. Fordi vi ligger sådan ret langt ude, og vi på den måde har ikke gjort væsen af os selv, altså så meget med reklamer eller andet. Så det er sådan mere kommet og ligesom så har vist sig, at det har så været noget, vi ikke har kunnet få til at løbe rundt. Ikke? Også fordi vi arbejder meget praktisk. Altså, folk kan jo godt tro, at for 20 år siden, vi var meget heldige. Det er der nogen, der tror. Mm. Og det kan også godt være ved i nogle sammenhæng. Men hvis nu du gik hos os, og det ikke virkede på dig, så drop det.
Altså, virkeligheden skal virke. Så hvis ikke du kunne bruge de metoder, vi har, hvad det nu er for nogen, så kan livet ikke, det skal jo ind i livet. Du skal jo ikke kun være her i weekenden og være heldig der, eller være god til at blive helt der. Det skal ud og bruges, og sådan har vi været meget praktiske. Ja, det var alt for snakken denne gang med Pia Sofia og Ole. Vi fortsætter snakken i morgen, så tun endelig ind igen. Nu fortsætter vi i området og bliver i Thy. Hvis du selv bor i Thy eller har besøgt området for nylig, så har det nok været en eneste svært at undgå at stifte bekendtskab til nogle af de mange løb, som slynger sig rundt i kroget stier rundt i Thy Nationalpark, ud over barske klitheder og endeløse Vesterhavsstrande. Her snakker vi blandt andet Thy Challenge, Thy Trail, Thy Walk and Run og Thy Mud Race, bare for at nævne nogle af dem. Fælles for alle løbene er, at de udspringer en enorm kærlighed til Thy og den unikke danske natur, vi finder her i området. Men også, at Flemming Søvndal Nielsen har været inde over dem alle sammen. Så i dag der er taget ud til Langdagården, hvor han bor, for at blive lidt klogere på, hvordan det hele startede. Det her er fjerde sidste afsnit, og du vil ikke se de første folk at følge med, men kan finde dem snart på vores YouTube-kanal. Her har vi blandt andet snakket om de forskellige løb, Flemming har været med til at sætte i gang, og hvordan Thy Race også har udvidet sig til at være en aktivitetspark her på gården. Vi har også snakket om, hvad det er, der egentlig driver ham, hvor en af grundtankerne er at få de her type sportsgren ud til den brede befolkning. Det snakker vi lidt mere om i dag, og under også kort de cykelferier, som Flemming også er med til at arrangere. Rigtig god fornøjelse. Og det er jo... altså, jeg gør det her primært for den store gruppe. Mm. Altså, de der tre vinder, dem synes jeg, der er fede, fordi det er dem, der løber stærkt, og det er fedt at se, hvor stærkt de kan løbe. Men det er da sjovere at have de 300, end de tre, altså... Men jeg synes egentlig, at alle skal være der. Ja. Fordi det bærer et eller andet i det hele, og viser forskelligheden. Ja, men det er virkelig det er den brede befolkning, der er interessant sådan at få med, altså at give glæde til. Ja, og for mig der, synes jeg egentlig, vedkommende, der på mandag, kommer ind som den aller sidste, fortjener allermest klapsalver og ros. Ja. Fordi de gjorde det. Det var svært, de gennemførte sgu. Og det tog længere tid end andre, men de er med at kæmpe for at komme igennem. Ja. Og det ved jeg også godt, vinderen har, og respekt for det, og dem premierer vi også, men det ved man også godt. Men dem, der ligger og kæmper derude, for eksempel til Thy Trail Marathon, de år, hvor det er allermest barsk, på 7. time for at komme i mål, det kan jo med vilje. Ja. For at komme i mål. Ja. Så respekt for dem, det mener jeg virkelig. Ja. Så man skal lige... Ja, fordi de har virkelig overvundet noget i dem selv. Ja, det har altså, de jo. Du ved, det er ikke bare... Vinderen der kom ind i 3 timer et eller andet, og hurtigt, for fanden, kæmpe cadeau til det, fordi vedkommende har trænet, og kan virkelig gøre det der, og er stærk. Men altså, vedkommende, der har taget 7 timer om, og har kæmpet og kæmpet og kæmpet, der er bare et eller andet i det også. Ja. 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 Det er ret fascinerende. Så det skal man bare lige huske, at der er i begge, begge ender der. Ja. Og så alle os andre ind imellem. Ja. Ja, vi kæmper også, men det er lidt mere spændende at være den første eller sidste nærmest. Ja. Det er lidt mere... Og ved jeg, hvor spændende de synes at være den sidste. Nej, det gør man nok ikke lige. Men er for dem. Ja, præcis, præcis. Hvis man sidder derude, og altså, nu er der mange ting, man kan være nysgerrig på, om det så er et eller andet form for race, eller om det så er aktivitetsparken, eller sådan, kan man bare møde op herude, eller hvordan kommer man ligesom, hvor skal man følge jer hen, hvor skal man ligesom sådan følge, ja. Følge med? Thy Race har en hjemmeside, der hedder thyrace.dk, ja. Og inde under den, der kan man så se de her 5 forskellige grene, vi ligesom har, vi har været inde under, vi har lidt et cykel, projekt sammen med Hotel Tingår i Hurup, og ellers så er det jo teambuilding og paddle og aktivitetsparken og så de her motionsløb. Så der vælger man de der grene, man egentlig er interesseret for, og så kommer man ud i så kommer man ud der. Langbækgård Lejerskole har også sin egen hjemmeside, og der er den hedder også Langbækgård. Det er til at finde ud af. Sjov nok. Ja. Og der kommer man også ind og kan se, hvad det er, vi kan tilbyde, og hvor store vi er. Og... Ja. Ja. Så de 2 hjemmesider, der bliver man
Og så er vi rigtig, rigtig gode på Facebook. Ja. I hvert fald Langbækgaard. Ja. Lisbeth styrer Facebook-siden på Langbækgaard. Ja. Så der kommer opslag op. Ja. Og så har vi Facebook-sider til de forskellige løb primære, og ellers er der en typevis Facebook-side. Ja. Ja, så der er mange så, forskellige kanaler. Ja. Så der er også, altså det er altså Facebook sammen med nyhederne, og så ellers de to hjemmesider, det foregår på. Mm. Og nu der jo herude i baggrunden, er der jo kommet en familie, der lige skulle ind og spille noget minigolf, mens vi så har snakket. Ja. Kan man bare tage herud? Eller sådan, hvor, ja. Det er ligesom åbent? Tyvæs Aktivitetspark åbner 1. april, så den er åben nu. Ja. Og så kommer man simpelthen bare ind fra gaden af, og så kommer man ind her i hytten, hvor vi sidder. Ja. Og så i boldrummet, der betaler man bare med mobile pay eller kontant, og så tager man bare det udstyr, man skal låne og ud at spille. Ja. Og så må man være her en hel dag. Vi er åbent fra 9 til 9, eller 9 til 21. Ja. Og så må man spille alle de spil, man kan nå. Om man er her en time, eller om man er her 12 timer, det bestemmer man selv. Så har man adgang til de faciliteter, der her med, man kan komme ind og sidde, eller i madpakkehuset herover, og så er der gasgrill, man kan låne også og benytte sig af. Mm. Og så kan man bare hygge sig og spille. Ja, så hvis man lige har brug for en spontan familietur, så er det ligesom åben for det. Så er det bare til typevis aktivitetsplan. Ja. Op og prøve det. Ja, det er jo helt oplagt. Ja. Ja. Lige her til sidst, inden vi afslutter, jeg vil også gerne lige, jeg er en lille smule nysgerrig på det her cykelferie, altså er det noget, sådan, I arrangerer for familie, eller sådan, hvordan? Ja, det er, Hotel Tingård har et ophold i deres palette, hvor at det er et 3-dages ophold, altså 2 overnatten, tror jeg, så kan man tilkøbe en mere, og med en cykelferie. Ja. Og det er så mig, der har lavet, at der er det tekniske, altså typisk er det tekniske bag den her cykelferie, så hvor at der er lavet 2 dagsture, altså 2 længere ture, og en mindre dagstur, der passer til den dag, man ligesom ankommer. Ja. Hvor man kommer rundt og ser den første dag, den korte, kommer rundt og ser Limfjordslandet. Og så med udgangspunkt for Hurup, det er der hotellet ligger, Hotel Tinker. Og så de 2 andre, der kommer man Krikvi og Løgbjerg Fyr og Akker på den ene, og den anden kommer man op omkring Stenbjerg og Plantage og sådan noget. Ja, så det er lidt forskellige. Så jeg er egentlig den tekniske arrangør af det, men det er Tinker, der kører det. Hvor at jeg har lavet ruterne, og hvis der er problemer med cykler, eller man skal leje en cykel eller sådan noget, så er det mig. Men også kontakter. Ja, klart. Så det kan man også. Det er også lige et enkelt ben i typisk. Ja, klart. Så får man også den oplevelse. Det er også interessant, det der med cykelferie. Det kan virkelig også noget, sådan, hvert fald min egen erfaring, at komme rundt på den måde. Altså sådan at se området. Og, lige nok. Altså i stedet for at ligge og køre. Du ved, fordi du får set så meget mere et eller andet sted. Altså, du får og man får også selvfølgelig, og man får også nogle afstande, kan man sige. Ja. Ja, på en cykel kan man også nå noget. Ja, men det er det. Hvis du ikke lige skal vandre hele året. Ja. Håret rundt. Så det er jo, og det kom vi faktisk godt i gang med i 19. Ja. Og så har det været lidt i dvale, og så er det faktisk i gang igen. Ja. Så inde på Hotel Tingård, altså hotellet i Hurup, der kan man finde de cykelferier. Ja, smukt. Men jeg synes faktisk, altså nu føler jeg virkelig, vi er kommet godt omkring. Jeg ved ikke, om der er noget, du mangler at fortælle om det her sted, inden vi afslutter. Altså, nu har vi været. Nej, det lyder jo det lyder lidt vildt, og vi har haft travlt de sidste 4 år, nu skal vi nok gerne lige have lidt mere ro på og drifte, men det er ligesom fremtiden. Ja, men modsat ved vi jo også godt, at kommer der nogle nye idéer eller udvikling eller et eller andet, så kigger vi jo selvfølgelig på det. Ja. Men vi har haft 3-4 år, der har været run på, så nu. Nu er vi ved at stå skarp, og folk de er meget velkommen til at komme op og se, hvad det er, vi har gang i. Ja. Så. Men tusind tak for snakken. Det var en fornøjelse. Ja, velbekomme, og tak for besøget. Ja. Her er TV Midtjylland.
TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område.